Vi har jo Kevin og Bøjle og Jes med, og I fyrer bare løs med, hvad I har lyst til. Så, fire away. Vi må nok ud fra, at det bliver lidt mere låst kamp end i Holland. Har jeg ret i den betragtning? Altså, hvordan tror du, det bliver kontra den første kamp? Det er jo ikke til at vide, først og fremmest. Men det, man kan sige, hvis vi skal se på den positive del af det, så synes jeg, vi går til Eindhoven og spiller vores chance. Det er at gå derned og score fire mål. Med al den snak, der har været om manglende spillere og manglende angriber, og så stadigvæk gå ned og lave den præstation rent offensivt, viden om vores tilgang til kampen. Vi var bevidste omkring, at vi formentlig også skulle forsvare, og det er jo den tilgang, vi skal have til det også i morgen. Når vi har vores muligheder, så skal vi spille vores chance og finde nogle af de samme rum, muligheder, som vi gjorde sidst, og gør vi det, jamen, så får vi også chancer. Men det skal ikke blive en åben kamp i morgen. Det tror jeg ikke er til vores fordel. For der så vi også, hvilken styrke de har i forhold til noget, lad os kalde det noget fart, noget x-faktor på de offensive positioner. Men jeg tror, at begge hold sidder tilbage med at have nørdet, spekuleret på, hvad er det, vi lærte af den første kamp, så hvad bliver så tilgangen til kamp 2? Så jeg tror igen, det bliver et spil omkring, jamen, hvem får overtaget, hvem finder de her løsninger på den modstanders måde at gøre tingene på. Og der håber jeg selvfølgelig, vi kan være et skridt foran, som jeg synes, vi var i hvert fald i perioder nede i Eindhoven. Andreas? Hård kamp dernede, FC Midtjylland nu her, og så også kamp i weekenden. Kan du prøve sådan ligesom at sige lidt om, hvordan truppen er i forhold til belastningen, og hvem der ligesom er klar og ikke klar, og alt det her? Det er jo alle spillerne en for en. Nej, det er med på, men det jeg kan sige, det er, at vi har formål fra det her forårsstart, at vi tager en kamp ad gangen, og det har vi haft stor succes med. Og det har vi også gået ind til denne her periode og sagt, jamen, der er fokus på den næste kamp. Vi har spillet kampen, vi har evalueret kampen, og så har vi kigget frem mod den næste. Og det har vi også gjort op til den her kamp. Det er klart, det er, hvad kan man sige, i forhold til fyldt parken, mere end 30.000. Det håber vi kan gøre til en speciel aften. Og det er det, der er vigtigst for mig nu. Det er at sige, hvad kan vi gøre i forhold til den kamp? Altså, hvad er det, der lever i den? Og vi skal ind og give det et skud, som vi gjorde i kamp 1. Det har vi jo kun spillet første halvleg. Vi skal spille anden halvleg i morgen. Det skal vi i parken. For mig handler det ikke om at kigge på, hvad sker der søndag, eller hvor meget har vi spillet tidligere. Fordi jeg ved, når vi først kommer i gang inde på banen, så handler det om at ikke få en oplevelse, men handler om det mål, vi er der for, det at gå videre. Det tror jeg er vigtigt, og det er den tilgang, vi har. Så er jeg sikker på, når kampen er færdig, så begynder vi at kigge frem mod søndag. Men lige nu er alt vores fokus på at få dansk fodbold og få København er at komme til at gå videre. Og hvis vi så lige skal blive ved noget, det kravler at spørge dig med spillerne. Du kunne vel være fristet til at starte med de samme 11 med, ikke? Om du har de samme 11 til rådighed. VK for eksempel, hvordan ser du med ham? Jamen, Victor er skadet og er ude af truppen. Hvor slemt er det med? Jamen, det er sådan, at vi forventer, at han er tilbage efter landskampspausen. Så det er lidt med baglåret, men forhåbentlig ikke noget, der holder ham ude længere tid. Men han er ude til kampen i morgen. Men ellers, hvis du kunne starte med de samme 11... Så var det vel ret oplagt? Ja, det er jo et spørgsmål, hvordan man ser kampen igen. Men det er klart, at vi spiller specielt de første 35 minutter rigtig godt dernede. Men det er klart, at vi har også spillet en kamp i Midtjylland, hvor der er nye spillere, der kommer ind og får chancen. Nye, der også er til rådighed til kampen i morgen. Så på den måde kan vi jo sige, en spiller, der sidder ved siden af mig, Kevin, kommer ind og spiller 90 minutter i Midtjylland og gør det defensivt rigtig stærkt. Og det var godt for ikke kun for Kevin, men også for alle andre at se Kevin på det niveau. Så det giver os nogle nye muligheder. Kutulava er tilbage, har trænet nu de sidste 3 dage med holdet. Så på den måde har vi flere alternativer. Hvor fristet er du til at skifte formation? I røg over i det der 5-3-2. Eller spørge på en anden måde, hvilken synes du, der virker bedst?
Altså man kan sige, rent offensivt synes jeg virkelig, at vi gjorde ondt på PSV de første 35 minutter. I forhold til at spille op igennem deres kæder, finde nogle rum, som vi havde snakket meget om inden kampen, som jeg virkelig synes løste nogle ting. Der er klart, der kan være noget i forhold til deres spil på vores halvdel, når vi kommer eller bliver presset længere tilbage, så kunne det være en overvejelse værd at kigge på den formation, også i forhold til, hvad det er for nogle rum, de gerne vil ramme, i forhold til imellem vores kæder, bak, kant, otterpositionen, de vil gerne spille rundt om. Det kan give nogle muligheder at dække det nemmere af, ved at spille med en tre- eller en fembakkæde. Så det er i hvert fald nogle ting, vi har arbejdet med, men det er egentlig nogle ting, vi har arbejdet med over en længere periode. Det her med, hvad er vores alternativ, og når vi har brug for det i løbet af kampen, og der kunne en fembakkæde være en mulighed. Niels Bøjlesen. Det var bare en ret fed kamp, den første kamp, at se udefra. Altså, hvordan var synes du, niveauet i den, og hvad tænker du i forhold til, at I skal prøve at gøre det endnu bedre end PSV herinde i morgen aften? Nå, altså, niveauet var selvfølgelig højt, det er der ingen tvivl om. Som forsvarsspiller er jeg nok mere tilfreds med Midtjylland-kampen, hvis jeg skulle se det fra det synspunkt. Men jeg synes jo, som Jess også siger, at i de første 35 minutter, og egentlig, ja, det er stort set hele første halvleg, fordi man kan ikke undgå, at PSV også har bolden, men i hele første halvleg, der synes jeg jo, at vi kommer ind til pausen, og er ikke chokeret, fordi jeg ved godt, hvad vi kan, men jeg var positivt overrasket og glad for, at vi viste mod til at gå ned i sådan en første halvleg dernede, og levere det, vi gjorde. Så det er klart, anden halvleg, de bagud 3-1, de kommer op og får det svære reduceret inden for 5 minutter af anden halvleg, som giver dem troen på det. Der havde jeg håbet på, at vi kunne have stået lidt bedre imod i de første 10 minutter kvarter, fordi så tror jeg først, de var begyndt at sætte hele butikken, som jeg kender hollandsk fodbold. Men det bliver en vild kamp igen. Det kan ikke undgås, når det er de... Der skal altid 2 til en tango, og jeg vil sige, PSV, den måde, de generelt forsvarer kampen på uden bold, inviterer til, at der bliver gået til den i begge ender, men som jeg så siger, så er det klart, at vi gerne har lukket bedre af nede bag i den kamp, som vi ellers har været rigtig dygtige til i ligaen, og generelt her i løbet af efteråret også hele sæsonen, fordi at... Jeg tvivler også på, at vi laver 5 mål igen i morgen for at skal vinde kampen. Så på det led håber jeg selvfølgelig, at vi står lidt bedre. Hvad bliver vigtigste opgave for jer? Du vil godt tage den ene voice. Den vigtigste opgave, jeg synes det er svært at nævne en, men det er jo det der med, at der vil være momenter i spillet, hvor at vi skal have modet til at spille. Fordi hvis man overlader initiativet til PSV over 90 minutter, så bliver det meget lange 90 minutter. Og det tror jeg ikke bliver til vores fordel, men jeg tror til gengæld også, at vi skal acceptere, at der vil være perioder i kampen, hvor de har bolden, og også dybt på vores banehalvdel, og så er det så at finde de momenter, hvor man hurtigst muligt kan komme ud af det på, og så gøre ondt på dem. Jeg synes både i vores omgang med bolden, men også i vores kontrastød, at vi gjorde ondt på dem i løbet af kampen, og selv i anden halvleg, hvor de har bolden meget, så har vi stadig vel nok de 2 største chancer i løbet af anden halvleg. Udover de mål, de selvfølgelig får scoret. Så alt i alt er det jo en blanding af, at der vil være momenter i kampen, hvor du har bolden, og momenter i kampen, hvor du ikke har dem, og så er det om at være stærkest i begge felter. Lidt klichéagtigt, men den er sgu god nok. Jeg så ikke, hvem der var først. Bøjle, hvis I formår at kæmpe lige så heroisk, som I gjorde dernede, og spille lige så godt, bliver forskellen så, at I nu har 30.000 i ryggen i stedet for 1.000? Jeg vil sige, jeg hørte dem godt, selvom der kun var 1.000 i løbet af kampen, især da vi var foran. Så ja, selvfølgelig, altså, vi har snakket om det mange gange. Jeg har selv været en del af det x antal gange nu. Europæiske aftener i parken kan være rigtig magiske, og der er ingen tvivl om, at med så mange tilskuere, der kommer forhåbentlig i morgen, at det kan da give det sidste rygstød, det er der slet ingen tvivl om. Har I trænet Strasbourg? Og er det, altså, i forhold til det her manglende udebanemål og så videre, er det fokusområdet, som I går ind til, både det her nu, men også den fremadrettet, bliver lidt anderledes i europæiske kampe i hvert fald? Vi har jo straffe.
Fordi jeg tror, med de nye regler, der er, så tror jeg, vi vil se flere forlængede spilletid og straffes. Så selvfølgelig har vi øvet det, eller ikke selvfølgelig, men det har vi øvet. Spørgsmålet er, at man kan øve det, men vi har i hvert fald lagt det i dagens træning, så vi har fokus på det, så vi ved 100% allerede nu, hvem der skal sparke, hvis vi når til det. Vi håber, vi kan afgøre det i ordinær spilletid, men vi er klar på, hvis det skal gå hele vejen. Hvordan gør man så? Altså, er det ligesom til lilleputtræning, man står på en række, og så sparker man, eller hvordan? Altså, man prøver jo at skabe et eller andet, der minder om det, selvom det er jo svært. Der er jo ikke, det er jo ikke, fordi der er fans og nogen, der buer, og det er jo ikke, fordi det kommer til at betyde noget for den enkelte, hvis han brænder. Men, så vi havde ligesom lige en evaluering efter den her straffesparksseance, og sagde, hvad er det, der er vigtigt, når du, hvis vi ender i sådan en situation i forhold til det her mentale spil, der er mellem sparker og målmand, hvordan håndterer man det pres, der er og sådan ting. Fordi der handler det om for den enkelte at finde der, hvor han er tryg i forhold til de ting, så det var nogle af de ting, vi snakkede om. Så de i hvert fald på den vis er bedst muligt forberedt. Ud fra den gamle sige, som man aldrig skal lade en midterforsvar sparke, er Bøjlesen så bakke eller midterforsvar? Jeg sparker. Kevin, you're back and you played well Sunday. You were on the Super League match of the week. How is it for you to be back, and how much are you looking forward to the game tomorrow? Yeah, it's good to play 90 minutes again. I've come from a short road when I had small bumps on the road, but it's been good. I needed this opportunity because it's been some time that I played 90 minutes, and it was on the left back. But I'm well aware of the positions I need to take, and I have Boyle in my back, so everything is fine. But it was very good that the coach gave me an opportunity to play left back, and I think it was very good to play that match. I'm looking forward. Yeah, it's against the Dutch team, and now I can start probably, but we'll see. Maybe not. The coach decides. He just told the Danish to the big no, maybe injured, not. So. Vi laver ingen bøn. Flere spørgsmål? Herinde? Ja, endelig. Hvis du skulle sætte et tal på, et procenttal på, hvor stor tror du chancen er for avancement i morgen? Vi havde et mål med den første kamp, det var at bringe den kamp til Parken og stadigvæk være i live, fordi vi har en som Bøjle rigtig siger, vi har en tro på, at vi sammen med vores fantastiske fans kan gøre denne her aften i morgen til en magisk aften. Og det vil sige at gå videre til næste runde. Det har vi stor tro på, at det er vores overordnede mål med den kamp i morgen. Der er slet ingen tvivl om, vi har fået stor respekt for den kamp, vi spillede for en uge siden, men vi har jo ikke vundet noget, vi har ikke opnået noget endnu. Det skal vi gøre i morgen, vi skal gøre kampen færdig i morgen. Jeg vil ikke stå og sætte procenter på, jeg tror i de fleste øjne, der er PSV stadigvæk favoritter. Vi er slet ikke i tvivl om, på vores hjemmebane, der kan vi gøre en forskel, og det er det, der er vores tilgang til kampen i morgen.